man ikke mere end kun bogstavere. Ved man at trænde skrifttegn her i nej. Jeg har kun tvænde, et tredje har det ej. Kun en og i og i kan sige nej. Ja, medmindre de foretrækker og stave det med noget. Nej. Jeg som uindviet i den strid om iet tør ikke råde, gerne tåler jeg hver skrivemåde, når kun jeg hører ej et en, i som siger nej. Ja. Det var ikke det, jeg ville sige. Nej, de har måske ikke rigtig forstået det. Nej. Elskede Sofie, jeg kan ikke bie, og du mig lukker hen på Elskovs vej. Åh, svar din klokker, men svar ham, ej. En, i, som siger nej. Ja, nu siger jeg jo nok, at de kan bogstavere. Nu skal de endelig give flere prøver på det. Ja, jo, måske